For det er behov for at kigge på, hvordan lever Tyrkiet op til de krav, som man stiller, særligt, synes jeg, i forhold til menneskerettighedens forpligtelserne, som Tyrkiet løber fra, og hvor der er behov for kritik. Jeg tror, det er rigtigt, at som Rikke har været inde på, vi også har talt om tidligere, at interessen i Tyrkiet for at komme med i EU er faldende, men kritikken fra EU i forhold til overtrædelser af menneskerettigheder gør ondt, ligesom kritik fra Europarådet gør. Og derfor er det også så vigtigt, at man rejser kritikken. I Danmark, jeg benyttede lejligheden af den der kritik fra den amerikanske ambassadør til at spørge udenrigsministeren, om han var enig i den kritik. Altså i håbet om, at Danmark ville have en skarpere stemme, end EU tager. Og det håber jeg meget, at han vil komme på banen med. Men Danmark, synes jeg, har lidt skiftende holdninger. Altså udenrigsministeren siger, at han altid kritiserer ytringsfriheden, så Thorning besøgte Erdogan, så glemte hun og snakker om det i hvert fald i pressemeddelelsen. Så det er jo dybt godnat. Og det der er særligt problematisk i den sammenhæng er også, at den danske regering er en regering, der placerer sig i EU i en sammenhæng, hvor man siger, at det er vigtigt at Tyrkiet kan komme med i EU. Men når man siger det, så synes jeg, at ens forpligtelse til at kritisere de krænkelser af menneskerettigheder, der er, bliver endnu større. Fordi så burde man gå op i, at det problem blev løst. Og det ser man ifølge mig i hvert fald ikke i tilstrækkelig grad i dag. Tak for det. Er der andre i panelet, der gerne vil tage stilling til det? Så er det Halil, der... Først vil jeg takke alle deltagere for at jeg kunne blive taget klogere på, hvordan situationen er i Tyrkiet. Samtidig vil jeg også give udtryk for, at jeg blev bekræftet i endnu en gang, hvor mørkt situationen er for hele befolkningen i Tyrkiet, og især for den kurdiske del af befolkningen, efter min mening er flertallet i Tyrkiet. Nikolaj Villumsen har allerede i sit oplæg besvaret mange af de spørgsmål, som jeg havde i tanker, da jeg kom til debatmødet i dag, med hensyn til, hvad Enhedslisten prøver at gøre og arbejde på her i Danmark, men også i Europarådet. Til de andre deltagere i panelet, som jeg skulle sige, da jeg kom herover, havde jeg et håb og et ønske om at høre lidt mere om, blandt andet fra Rikke og Bola, om hvad journalister, ikke journalister i Danmark, men også journalistiske verden, miljø i Danmark gør for at støtte kurderne i den her sag, og journalisterne i Tyrkiet i hele taget. Fordi vi ved, at hvis vi skal have en demokratisering i Tyrkiet, så vil det kun foregå igennem den kurdiske kamp, og den kamp kurderne befinder sig i Tyrkiet. I enden af det kan det kun lykkes at få en demokratisering og menneskerettigheder og pressefrihed og ytringsfrihed og endnu mørkere, som situationen er i Tyrkiet, tankefrihed. Det vil så sige, lige så snart når du begynder at tænke på et eller andet, så er det strafbart. Fra Rikke og Bola kunne jeg godt tænke mig at høre lidt mere om, hvad den journalistiske verden i Danmark og i hele Europa gør i praksis for at støtte problematikken, for at løse problematikken. Og fra Danielle kunne jeg også tænke mig at høre om, hvad akademiske verden i Danmark, hvad akademikerne i Danmark og i hele Europa gør i praksis for at kunne fremtvinge processen i Tyrkiet, for at kunne få en bedre situation og en løsning på problemstillingen, som vi nævner. Tak. Der var en episode med en amerikaner, tror jeg det var, som skrev kritisk omkring, at han blev anholdt, og det fik sjovt nok verdenssamfundet til at rejse sig. Og siden da, så har det ikke været noget problem for udenlandske journalister og også kritisk om Tyrkiet. Så det er sådan set ud fra journalistisk synspunkt, det eneste, at vi kan gøre, det er at skrive om det. Altså vi kan jo ikke lave opstand eller noget som helst. Jeg ved ikke, Martin Selvsø, der er dernede på politikken i øjeblikket, han skriver
skriver flittigt om det. Jeg ved også, at han ligger resten af Europa, ofte også af Italien, så jeg ved, hvor meget tid han har, men det kræver i virkeligheden, at der sker, altså der er udenrigskriterierne, vi har herhjemme, der skal ske noget ekstra stort for, at det rent faktisk skal komme i medierne. Selvom vi sidder som journalister, så har vi også andre gatekeeper, altså vi har vores redaktører, vi skal have igennem også. Og jeg ved, at sidst, jeg tror, Martin har skrevet om det, det var 1. januar sidste år, det var sidste år, tror jeg det var, i og med, at i forbindelse med, at der havde været sådan en bølge af anholdelse, jeg tror, det var 29 journalister, der blev anholdt cirka på én gang. Og det er selvfølgelig mange, og det er sådan noget, der skal til, for at det rent faktisk kommer igennem nåløjet herhjemme. Men det eneste, vi som journalister kan gøre, som jeg ser det, det er der rette om det. Men det kræver bare, at det er stort nok til, at vores seere og vores læsere, de også gider at høre om det. Det tror jeg i høj grad er det, så jeg tror ikke, at vi kan hjælpe demokratiseringen i Tyrkiet. Det tror jeg, det har lang vej, hvis jeg skal være ærlig. Vi kan gøre det eller pulje. Så tager vi Poller og bagefter det igen. Ja, men jeg kan kun tilslutte mig Rikkes betragtninger. Jeg skal jo selv skrive om de her ting, jeg snakker om i dag, da jeg var i Tyrkiet og Jyllandsposten og gjorde også det, fordi at det har set min arbejde, og jeg synes også, det er interessant, og jeg synes også, det er vigtigt. Men hvis jeg skulle tale som journalist herhjemme, jeg arbejder for TV2 i øjeblikket, så vil jeg tale lidt om den gatekeeper, som Rikke taler om, det vil sige en redaktør. Så lad os lige få nogle kendskærninger på plads omkring dansk presse. Udlandsstof sælger ikke. I Danmark der bruger vi meget få penge, meget få spalter, meget lidt sendetid på udlandsstof. Det er ikke særlig højt prioriteret. Sport har højere prioritet end udlandsstof. Så det er fuldstændig rigtigt, når jeg ikke siger, at der skal altså virkelig lige på bordet i bogstaveligste forstand, før at det bliver sådan en landsdækkende affære, som jeg som journalist bliver sat til min redaktør. Det gør jeg selv. Så skal der jo vist ting til sidst. Jeg skrev om de her ting, det var i forbindelse med de 3 kurdiske aktivister, som blev udsat for et attentat i Paris. Så det er sådan lidt fra sag til sag. Så det er sådan lidt på de vilkår. Og det er en afspejling af, når udlandsstof, nu taler udlandsstof i almindelighed, men Tyrkiet som stofområde inde i dansk presse, så er det også en afspejling af noget, som Nikolaj var inde på, nemlig at i Danmark er vi vant til at forholde os til nationalstater. Vi er vant til at forholde os til, når myndighederne i en stat skriver om, siger noget om det der helt, så ligger vi os op af det. Altså, de mest banale eksempler, det er, når der er væbnet sammenstød mellem regeringstropper og PKK, Tyrkiet og kurdiske provinser, så er der tabstal, der kommer direkte fra Ankara og fra myndighederne. De bliver bragt videre af Rigshav, dem går de i vores dækning, og aviserne gør det samme. Der er, hvad jeg vil kalde, blinde vinkler. Dem har vi i dansk presse ikke kun i forhold til det tyrkiske spørgsmål, tyrkiske forhold og kurdisk konflikt, men også blinde vinkler, når det kommer til alt muligt andet udlandsstof. Særligt noget, der gør sig gældende i forhold til Tyrkiet, Nikolaj sagde, det er, at vi har i årtier været vant til, at Tyrkiet er vores allierede. Nu ikke for at sige, at alle redaktører er undgå på store politiske interesser, det passer simpelthen ikke. Der er ikke nogen konspiration, danske redaktører blandt. Der er bare rutiner og konventioner. Der er en måde, som vi plejer at gøre tingene på. Det er det, der præger dansk presse mest af alt. Og vi har været vant til, at Tyrkiet er en nær allieret, som har kanon stor betydning geopolitisk, geostrategisk i forhold til, hvad vi gør som Danmark, hvad vi gør som EU. Det er derfor, at EU ikke kan få sig selv til at hæve stemmen over for Tyrkiet. Det er derfor, at den amerikanske regering ikke kan få sig selv til at hæve stemmen over for Tyrkiet. Og det afspejler sig også i, hvordan vi som presse ikke vægter tyrkiske forhold særlig højt, tror jeg. Så er det Danielle. Ja, i forhold til det akademiske, der synes jeg faktisk, der er 2 aspekter af det. Det ene er selvfølgelig, at man kan arbejde direkte politisk
politisk. Og det er der kommet et større fokus på, som sagt. Et af de initiativer, der er kommet de senere år, GIT-initiativet, er et initiativ, der direkte har fokus på forholdene for akademikere og akademisk frihed i Tyrkiet. Men det er selvfølgelig klart, at lige snart man går ind i en politisk arena på den måde, så ender man også i den situation, som hverken sker, når man arbejder med Tyrkiet, nemlig at det bliver ekstremt polariseret og ideologiseret. Så med det samme, så får man diverse ting i skolen, om man tilhører den ene eller den anden partshaver, eller hvad det nu er i en konflikt. Men der er altså et fokus på i hvert fald akademisk frihed, også blandt akademiske organisationer, altså mellemøstorganisationer, men også eksempelvis i det, man mere kalder de naturvidenskabelige discipliner, hvor for eksempel sådan et prestigiøst tidsskrift som Nature, som er et af de store tidsskrifter, faktisk har haft flere artikler omkring spørgsmålet om en tilsvarende videnskabelig organisation i Tyrkiet og dets undergravning af dets autonomi. Så der er også en vis politisk bevægelse omkring. Men den anden ting, jeg godt vil nævne, det er jo selvfølgelig, at når det gælder akademisk arbejde og akademisk frihed, så er den altafgørende faktor selvfølgelig også at etablere en solid videnskabelighed omkring sine projekter og bedrive videnskab på videnskabens basis. Og det vil sige, at man skal sørge for, og det er jo også det, der sker, at have en videnskabelighed, hvor det handler om at basere sig på kilder, basere sig på fortolkninger, basere sig på videnskabelige diskussioner og debatter om, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, eller hvordan man skal fortolke specifikke begivenheder, hændelser, historieforløb osv., hvis man går ind i mere sociologiske og historiske videnstraditioner. Og der ser jeg, der ser jeg primært det videnskabelige og akademiske bidrag udefra, eller uden for Tyrkiet, som bidrag, der i høj grad handler om at bevæge sig ind i nogle af de her mere revisionistiske historiefortolkninger, åbne op for forskellige debatter, og det kan være alt fra netop det kurdiske spørgsmål, minoritetsspørgsmål, det armenske folkemord osv. Altså sørge for, at der er en videnskabelig og videnskabeligt funderet debat omkring de her ting, som netop bliver ved med at fastholde de videnskabelige kriterier frem for de politiske. Så er det Nicolai. Jeg tror, Daniela var egentlig inde på det, at man, i forhold til det samarbejde mellem akademikere, og jeg tror, en stor forskel, der vil gøres. Jeg snakker med nogen fra Danmarks Lærerforening, der havde været nede og følge en retssag, som kørte mod lærere i Tyrkiet. Altså, og det er den samme mulighed gør for journalistforbundet også. Altså, at man helt konkret tager ned. Jeg tror, den tilstedeværelse der kommer til at have en påvirkning. Og det betyder også, at der er nogen, der kan bringe hjem, hvad der er sket. Altså, ligesom mine oplevelser fra Nævrådsvejringen sidste år, og Torbasen der, er noget, som jeg har kunnet bruge i mit arbejde rundt omkring. Og jeg fik ikke den store opmærksomhed på det. Der var en svensk kollega, som var dernede, som i Batman fik en ordentlig omgang tårgas, og hvor Ahmed Türk, tidligere formand for det pro-kurdiske parti, blev slået ned og kom på hospitalet og sådan noget. Hun fik sådan ikke opmærksomhed i svensk pres, fordi det var det sådan en parlamentariker, der var helt i det der helt kaos. Og det siger nok også noget om niveauet af, hvad der skal ske, desværre. Men jeg tror, den der helt konkrete, hvor danske foreninger kan spille en rolle i at have et samarbejde, er helt afgørende for at få udbredt den viden, men egentlig reelt også for at være beskyttelsesgjort i forhold til dem, der er udsat for de her overgreb. Og mit spørgsmål er, at hvad er grund til, at man forholder sig til nationale stat, derfor at man ikke siger vigtigheden, som Nicolai har også nævnt, at det sidste år i Nævråds har danske delegationer, også danske og de andre delegationer har også oplevet, at politiet bare ikke var folk for ikke der er ikke nogen grund til, at det er enkelt på den måde. I dag lever vi i et globalt samfund, og man kan godt følge sådan det, der sker i Kurdistan og på medierne, og via fjernsyn og via alle mulige andre presser og medier. Hvad er grunden til, at staten lukker deres øjne, og hvad er grunden til, at medierne lukker deres øjne? Ja, faktisk, det er meget
jeg kom til Danmark for cirka 10 år siden, tror jeg, at der var en Danmark, tror jeg, at der var grænseforfølgelse i Danmark. Men nu kan jeg sige, at der er ikke, det er ligesom, Danmark er ligesom Danmark, som Tyrkiet, kan man sige, fordi vores foreninger bliver renset i Danmark, og vores foreninger bliver renset i Belgien, Frankrig, England, og der er mange af foreninger bliver lukket faktisk efterhånden, og man kan heller ikke sådan frit tage på hjem og være aktivist som kurder bliver, fordi så er man under kontrol også i Danmark, også i EU-landene. Mit spørgsmål er, hvad er grunden til, at den forhold til det nationale sted i forhold til, stedet for det virkelige verden? Tak. Det er socialt interessant, og det er helt relevant spørgsmål. Jeg vil drømme om at sammenligne Danmark og Tyrkiet, når vi kommer til demokrati. Vi snakker om to forskellige ekvarplaneter, geografiske galakser. Det er der ingen tvivl om. Vi kan altid, der er mange ting, som man med rette kan kritisere, helt sikkert. Der er to ting, jeg vil nævne. Det ene er medierelateret, den anden mere politisk. Hvis jeg skulle starte med mediebenet af det. Danmark har nu i 2 til 3 døgn beskæftiget sig med Niklas Bentner, som var fuld i en bil. Det har været historie nummer 2 i de mest sigtede nyhedsflader. Nyhederne og TV-avisen. Ikke for at hælde nogen ud, men der er ingen danske medieorganisationer, som kan se sig fri for den meget besynderlige prioritering. Så nu sætter jeg det skarpt op. Det er bare for at sige, at Danmark er et lille land. Som journalister så trænes vi til, og de spilleregler, der er, de konventioner, der er, det er det ene. Danmark er et meget lille land, det er et meget lille sprogområde. Vi er underligt afsondret fra verden, samtidig med at vi ligger lige midten af Europa. Det er mærkelige forhold, der gør sig gældende om, hvad der ligesom kan få sindet i kog blandt danskere og mennesker i Danmark. Og jeg kan da ærligt talt også ofte, virkelig være opgivende, selvom jeg er ansat i branchen, om hvad det er, hvilke ting, der kommer før andre. Og Niklas Bentner var et eksempel på det. Det andet er politisk. Der er ting, man kan diskutere omkring forsamlingsfrihed og ytringsfrihed i Danmark. De har meget at gøre med de internationale politiske konjunkturer de seneste 10 år. Det kan vi ikke se bort fra. Ja, i Danmark er forsamlingsfrihed og ytringsfrihed ikke uindskrænket. Det har jo en terrorlovgivning, som sørger for, at den ikke er. Når en kurdisk satellitkanal kan blive dømt, så er det fordi, at det danske parlament, et flertal i det danske folketing, har besluttet sig for, at visse sikkerhedshensyn vægter højere og skal vægte højere end retten til at sende uændret, hvad man har lyst til i offentligheden. Det er en politisk beslutning, og det er det, der ligger til grund for det. Og det både kan og skal debatteres. Det samme gælder rensagninger af en række politiske foreninger, som du nævner. Og det tror jeg ikke, man skal være juraprofessor for at kunne konkludere, at det er et eksempel på, at heller ikke forsamlingsfrihed er uindskrænket i Danmark. Det tror jeg ikke, den er i noget samfund. Berettigelsen af de forskellige rensagninger, det er ikke diskutere, det vil jeg ikke specifikt ind i som sådan. Men bare for at sige, at de internationale konjunkturer har gjort, at terror og terrorisme, uanset hvor flygtigt, ubegrundet og elastisk begreb er blevet, og det er det. Og det er meget, meget vigtigt. Så er det gået hen og blevet et vilkår. Det er, man kan jo kun udtale som journalist, man kan jo kun håbe på, at lovgiver med samvittigheden på et rette sted selvfølgelig kan råbe op om og kan holde det til hver tid siddende flertal i Folketinget op på at
forligskredsen omkring antiterrorlovgivningen holde dem op på, at frihedsrettigheder er vigtige, og måske endda vigtigere end den nogle gange vilkårlige begrænsning af Der er flere, der gerne vil. Så er det Rikke. Ikke meget, det er fuldstændig ret. Set ud fra et mediesynspunkt, så er det bare ikke sexet nok. Altså, det er hårdt sagt, det er det bare ikke. Og når man står som journalist og skal sælge en historie til sin redaktør for at få den igennem, så skal der bare være noget kød på det, set ud fra rent redaktionelle øjne. Så skulle det ikke bare ikke sexet nok. Altså, det sælger ikke, meget hårdt sagt. Og i forhold til det politiske, så tror jeg bare, at vi lever i et samfund i dag, hvis man ser ud fra, altså, vi lever i et risikosamfund, hvor ordet terror, det sætter så meget skræk i omverdenen. Det bruger politikerne, det er måske hårdt at sige, men de bruger det. Og vi stiller ikke spørgsmålstegn ved det, fordi det er terror, det er vi altså rigtig, rigtig bange for. Vi kan altså huske 11. september, og hvad det ellers har været. Og i terrorens navn, der er rangserende forskellige foreninger. Så jeg tror i virkeligheden, at det er ordet terror, som kommer ind også med vores lovgivning. Noget helt andet er så i forbindelse med Roskilde TV, der Bødskov ude at sige, at vi så har været med lovforslag, at man skal gå ind og se, og man rent faktisk kan gå ind og lukke medier. Og igen, i terrorens navn er det. Så jeg tror i virkeligheden, det handler meget om ord, og vi stiller ikke spørgsmålstegn. Måske man godt som medier, men slet ikke det omkring det her samfund, stiller ikke spørgsmålstegn, vi kan altså bruge terror, fordi så handler det i vores interesse for vores bedste. Det var det. Så er det Nikolaj først, og så er det Roller derefter. Jeg vil egentlig ikke komme med et indlæg, men bare lige en kort nuancering. Bare nuancering. Når vi har en antiterrorlovgivning i Danmark, så er det altså også fordi, at der unægteligt er en sikkerhedstrussel, og det skal vi have taget mange år tilbage i Danmark for at kunne konstatere. Den avis, jeg arbejdede på, har været forsøgt sprængt i luften. Min chef, som vi har været ansat for under JP Flemming Rose, sidder i dag aldrig med ryggen til en dør på en café. Og det skyldes altså, at der er på visse alvorlige områder magter, ekstremister, som virkelig forsøger at knægte nogle mennesker og medieorganisationer, som de mener er ude i et politisk ærne, som de mener krænker islam for eksempel. Så når vi skal diskutere antiterrorlovgivning, så skal vi diskutere, når vi skal sætte den op imod de demokratiske frihedsrettigheder. Og det andet, vi skal sætte den op overfor, det er eksempelvis de kedelige hændelser, som vi så selv har været vidne til. Vi skal ikke længere væk til London og til Madrid i 2005-2007 for at se, hvor slemt det kan ende. Så er det Nikolaj. Jeg tror, det er helt afgørende at ikke lukke øjnene for, at der selvfølgelig er en klar trussel om terror til stede, men at for mig så er det bare afgørende, at det aldrig nogensinde bliver et argument for indskrænkning af de frihedsrettigheder, der er. Det er lidt den absurditet, som vi befinder os i lige nu, at i krig mod terrors navn, så bliver frihedsrettigheder indskrænket. Og altså man kan sige, et godt eksempel faktisk, som ikke har med Tyrkiet at gøre, var jo den situation, der var med tamilerne og Sri Lanka, altså hvor man havde en situation, hvor der faktisk var fredsforhandlinger i gang, som Norge stod bag, og hvor EU så puttede de tamilske tiger på terrorlisten, som førte til, at de fik deres midler indefrosset, som førte til, at den amerikanske hær indledte en offensiv, der nedkæmpede de tamilske tiger, og som ikke har bragt ordentlige forhold på Sri Lanka for tamilerne, hvor mange sidder i lejre og fordrevet og har ordentlige forhold. Og det er ligesom det er et eksempel fra en anden del af verden, hvor den her krig mod terror og terrorlovgivning og terrorstilling fører til, at man ikke får løst konflikterne, men bare får skabt en fortsættelse af de problemer, der er.
Man kan sige, jeg tror, at Danmark spiller jo en rigtig vigtig rolle i forhold til ytringsfriheden i Tyrkiet. Altså, jeg havde to vilde oplevelser, da jeg var i Tyrkiet. Den ene var til fejringen af Velros der i Diyarbakir, hvor der var mange 100.000 mennesker samlet, og så bliver man præsenteret, at der er også gæster fra Danmark. Og så står de her, og hun sagde, at der var 1 million mennesker, alle sammen der råber i kor, red Rosk TV. Og der var ingen, der havde sagt fra talerstolen, at der var ikke andet omkring Rosk TV og Danmark, men alle vidste, at Danmark og Rosk TV hang sammen. Så man siger, derfor de mennesker kan jo spille en helt konkret vigtig rolle for ytringsfriheden. Og da vi besøgte den her Roskilde landsby, hvor der var 35 mennesker, der blev slået ihjel nogle måneder forinden af bomber fra det tyrkiske militær, uskyldige civile, så fortalte de jo, at det var Rosk TV, der havde været det første, der havde fortalt nyheden, før den var kommet ud andre steder. Og det understreger bare vigtigheden, kan man sige, fra Danmark i at spille vigtig rolle her. Men jeg tror også, det er rigtigt at snakke om det her terror, også kommer til at få en indvirkning negativt i Danmark. Altså der er ligesom en åbning lige nu, men potentielt fredsforhandling, eller en fredsforhandling i Tyrkiet, der kan føre en rigtig, rigtig god vej med sig. Men der er samtidig også en situation, hvor vi ser, at dommen mod Rosk TV fører til, at folk, der har støttet Rosk TV, bliver anklaget for terrorisme. Og det dermed egentlig for ikke bare medier, der bliver ramt, men også en frygt generelt for at støtte medier, i hvert fald ikke bliver ramt næste gang. Og dermed får du skræmt mennesker for at deltage i en debat, der er ekstremt vigtig at få taget det med, hvordan vi får løst konflikten i Tyrkiet. Og der tror jeg, at Danmark har nu kommer til at snakke lang tid, men jeg tror, at Danmark har en vigtig rolle at spille i, og ikke at forplumre fredsprocessen i Tyrkiet. Altså, vi Søvndal har meldt meget positivt ud i forhold til fredsprocessen, men det er jo også vigtigt, at vi så får startet en debat af, om den fredsproces bliver fremmet af den terrorlovgivning og terrorstemning, vi har i BK. Altså, man har jo en situation, hvor Erdogan egentlig forhandler med terrorister, set med EU og Danmarks øjne. Og det tror jeg er en rigtig skidt situation, hvis man skal presse på for at få en forhandlingsløsning. Og der er der behov for en ny og åben debat, der kan fremme fredsprocessen i Tyrkiet.